Godt. Vi havde den her bjælke, vi havde testet. Og hvis vi lige zoomer ind på feltet, der er rammet ind med rødt, så vil vi se, at det er det område, hvor vi havde konstant moment, og hvor vi har en hel bunke revner. Vi kunne godt give os til at måle på billedet, for at finde ud af, hvor stor afstand er der mellem revnerne. Sandheden er jo, der er 600 mm imellem de to understøtninger. Afstanden mellem to revner vil vi kalde SR, og så kan vi måle op. Og så vil vi lave den her opmåling og se, hvor meget revneafstanden varierer. Den varierer jo temmelig meget fra 31 til 96 mm. Det er mere end en faktor 3. Kan vi overhovedet regne på det? Ja, det kunne vi jo. Det har vi lige gjort. Men stemmer det? Ja, lad os lige prøve at se. Det her, det var vores målinger. Nu er der det, at det vi har regnet ud, det er den maksimale revneafstand. Og hvordan estimerer vi det? Ja, den estimerer vi som den øvre 5% fraktil. Det vil sige, at vi regner middelværdien ud. 61 mm er der i snit mellem dem. Vi regner standardafvielsen ud. Og så er den øvre 5%. Den øvre 5% fraktil, jamen det er lige med middelværdi plus 1,645 gange standardafvielsen. Det bliver 106 mm. Hvad var det, vi havde regnet os frem til? Vi havde regnet os frem til 109 mm. Jeg vil sige, at det anser jeg for at være et smukt fedt. Og så kan man sige, er det altid så godt et fedt? Ja, det er jo som lidt som man tager det, fordi det vi regner ud, er den maksimale revneafstand. Den vi ville forvente, at 95% af revneafstanden lå under, hvis vi havde målt 100 eller tusindvis af revneafstanden. Nu har vi kun målt 10, men vi har sandelig fundet ud af, at den gennemsnitlige revneafstand ligger et væsentligt stykke under den maksimale. Meget naturligt. Men reelt passer vores beregninger faktisk vældig pænt.